Altså, Magda, hvad sker der nu? Skal vi ud til flyet? Vi skal sammen med Magda ud til Lauda. Det var ikke sjovt. Nej, vi skulle bare tage fast. Er vi ikke? Yeah. Ja. Magda sidder inde i Lauda. Vingen. Jeg ser vingen. Set. Der er en små hunde, der... Var det ikke en sjov tur? Jo! GoPro, stop recording. Det er fordi Magda kan køre den for hurtigt. Nej, vi skal ikke igennem der. Så filmer den. Kan du se mig? Ja. Okay. Start recording. Ja, optager den. Ja. Lige nu sagde jeg faktisk. Du må ikke køre giga hurtigt, fordi at ellers kan jeg ikke sådan helt filme dig. Lav lidt pizza og sådan. Ja. Så. Gå lige væk.
Er det meningen, man kan køre Lauda? Mor, jeg har så lige prøvet. Gud, jeg glemmer at gå i fagdans. Vi tager det selv. Det er det. Mor. Det her kan vi så sidder lige i videoen. Ui! Igluer! Hello! Hej! Oh! Det er magi. Og se, hvad der er lige bagved dig. Yeah.